Du vil faktisk vise to tricks. Det første, hvad er det? Ja, det første, det var sådan, at nu er det jo sådan lidt tidligt her om morgenen, ikke? Så tænkte jeg, så sige, at det var måske meget godt med sådan en lille alkoholtest, ikke? Nu ved jeg, at I sidder ude i studiet derude, og så sidder man lige og får lidt, inden man er gang lidt og mår kaffe og lidt af hvert, så prøv lige at puste lidt i den der. Ja. Mere? Ja. Altså normalt så bliver de grønne, hvis man er ædru, ikke? Så det er jo ikke så godt det der, vel? Men... Ja, du kan godt se, at du ikke regnede med mig, at du skulle stå her og give den. Nå, okay, du er vant til det, ja. Jeg har øvet mig. Nu skal du se, nu bor jeg jo herinde i byen jo. Og der har man sådan nogle specielle kreditkort, og jeg har lige taget et med. Og hvor bor du, så se? Jeg bor også herinde i byen. Ja, kender du dem her? Det er faktisk sådan lidt specielt. Det er nok mest for Nørrebro, ikke? Hvis man har sådan et, så behøver man ikke et rigtigt kreditkort. Gør man sådan her. Ah, nej! Så har man faktisk sådan en flaske Chivas whisky. Nej. Smart, ikke? Nej. Se, sådan en ballon vil du gerne have med hjem, ikke? Jo. Jo, så kan du lige puste den op, når garanterer du kommer hjem. Garanterer du, at jeg også kan få sådan noget? Ja, så tager du bare en gaffel eller en kniv eller et eller andet ned i, så har du faktisk... Prøv at høre, jeg hader det der. Jeg hader det. Hvordan? Vil du sige, hvordan? Hvordan man gør? Ja. Jamen, så bliver jeg nødt til at slå dig ihjel bagefter, så det er ikke så godt, tror du. Jeg hader det. Ja, jamen, det er godt. Men du finder ud af, at du puster bare den her ballon, og du kommer hjem, så står du sådan en, og hvis det ikke virker, så sender du bare en skriftlig klage, ikke? Så... Går det altid godt? Det er altid går godt. Når du laver numre? Ja, jeg vil sige det sådan, at nu har jeg øvet mig så mange gange på de effekter, ikke? Og man øver så meget, inden man går ud og laver dem. Sådan så, at den skulle gerne være så sikker, at 100% af gangene, der virker det. Og så det vil jeg sige... Du har faktisk stjålet ure fra det samlede danske politikorps. Jamen altså, jeg har jo fået et fantastisk arbejde. Jeg arbejder som fast inde i restaurant Grøften i Tivoli, hvor jeg går rundt ved bordene og laver sådan nogle små effekter med kort og mønter og cigaretter. Og en dag så kom hele Københavns politi derind, og der sad de ved et bord, det er 12 mennesker, og jeg er egentlig ikke, det var for Københavns politi. Og jeg fik stjålet to af urene, som jeg så fik taget på selv, så de ikke opdagede det. Så havde jeg så tre på, ikke? Og så sagde jeg så på et tidspunkt, jamen prøv at se her. Og så var der så to af dem, der manglede deres ure. Og så var det så tilfældigvis, uden jeg vidste, de to øverste politichefer i hele landet faktisk. Ja, så vil jeg sige, når du kan se for politiet, så må man sige, at du er ret godt kørende. Du vil vise et trick mere? Jamen det var det. Ja, ved du hvad? Du får ikke lov til at gå, før du har fortalt, hvordan du gjorde det. Er det rigtigt? Ja. Så bliver vi nok nødt til at høre. Nej, det går ikke. Skal du se, nu stjæler jeg jo lige noget for mig, har jeg alligevel set. Jeg tog det til frem, fordi vi kan jo godt bruge det. Ja. Tak for sidst. Ja, selv tak, Maja. Nu skal du se, nu stjæler jeg jo noget fra dig lige før, og nu er han gået. Men det var så bare en krøllet 100 kroner, det tror jeg ikke, han har opdaget. Eller hvad? Han har sikkert ikke så mange penge med. Nu skal du se. Nu er det sådan, som tryllekunstner eller magiker, så kommer man i gang imellem til forskellige lande. Så har jeg fundet ud af, hvordan man kan rejse hele verden rundt for 100 kroner. Hvordan det? Vil du gerne se det? Ja. Så man kan gøre sådan her. Så er der faktisk... Hvad er det? Det er pund, ja. Det er i England, hvis jeg gør sådan her. Så er der euro. Hvis jeg gør sådan her. Så er der dollar. Det bliver lidt mindre, ikke? Men hvis jeg gør sådan her. Så er det ved at være lidt interessant, fordi så er jeg faktisk ved at være tilbage igen. Kan du se det? I Danmark. Og... Så er der faktisk 500. Pund. Det er da meget godt, ikke? Eller hvad? Prøv at høre. Du kan godt se, at du ansætter det forkert, ikke? Fuldstændig. Ja. Når man kan lave penge sådan, ikke? Men det var det, jeg tænkte. Nu har jeg jo været en flink fyr, så hvis du havde en sted, så kunne jeg jo lave den om til noget større. Ja, ved du hvad, nu du siger det. Ja, det bliver ikke til så meget. Det kunne være hvad som helst. 100 måske? Ja, du får en 100. Vil du have det? Ja, det helt sikkert. Nu ved jeg jo selvfølgelig ikke, om de er ægte, de her sedler, du har. Men man har sådan en helt speciel test. Man kan selvfølgelig tage dem op mod lyset. Man kan også gøre sådan her. Hov. Altså, jeg vil sige, normalt så går de jo ikke igennem de ægte, vel, Cecilie? Hvor har du dem fra? Sådan altså. Er du ude for træet ude i haven? Nej. Og grint, du har gravet op. Men det er alle kan vel køre sådan en igennem en sedler? Ja, men det fede er, hvis man kan gøre sådan her. Så kan man faktisk gøre sådan her. Ser du som en healer? Nå, se, du skal lige skrive et eller andet her, så vi er sikre på, at det er din, ikke? Og det... Nå, jeg tager en krusedulle. Ja, jeg gør det. Det kunne faktisk... Nå, jeg skulle til at sige, at du kunne skrive din pin-kode. Det tror jeg ikke til dig. Det tror jeg ikke går. Altså, er det bare det der? Og nu kan vi måske... Så kan vi lige tegne nogle... Sådan. Sådan der. Og så kan man måske også se nummeret her, hvis man tror, der er snyd, ikke? 85, det ender på 8F. 07, yes. Og hvor mange penge skal vi lave? En tusse. Danske? Ja. Beskeden, men rigtig. Se, nu gør vi sådan her. Folder vi sammen en gang. Mm. 2 gange 1000 danske taler. Ja. Kan jeg så aldrig huske, når det er 1000. Er det så højre eller venstre, man skal folde på den sidste? Kan du huske det? Nej, det kan jeg. Hvad tror du?
Venstre. Venstre. Jeg mener også, det er venstre, men jeg er ikke sikker. Lad os lige prøve. Og vent lidt. Nu er der sgu noget galt, Cecilie. Det er ikke så godt, det der. Det er ikke så godt, det der. Hit med min 100, mand. Ja, ved du hvad, jeg har et forslag. Ved du, hvad det går på? Hvis du låner mig en af de andre sædler, så prøver vi igen. Hvad siger du til det? Du er rimelig flink, hva'? Jamen, sådan, jeg bliver bare ved indtil det. Nej, vi skal ikke låne flere. Nu skal du se. Jeg tror desværre, at det her, det går. Det ligner ikke 1000. Tror du, de accepterer det som 1000 næste gang, du skal handle? Det tror jeg heller ikke. Så jeg bliver nok nødt til desværre at nøjes med at give dig din 100 igen. Men det er stadig, jamen, det er okay. Nu skal du se her. Nu er det sådan, at nu var jeg jo lige ude i køkkenet og snakke lidt med dem, men der fandt jeg sådan en her, ikke? Og udover det, så har jeg det her specielle kreditkort, du kender det inden for Nørrebro, ikke? Ja? Ja. Kender du godt, ikke? Så hvis vi nu skærer her. Ja. Ja. Så kan du godt se, så er det lidt et surt træk, vi ud i, ikke? Ja. Ja. Se, hvis vi bruger denne hånd, som er tom, og denne hånd, som også er tom, og gør sådan her. Der er sgu en fejl, hva'? Er der noget galt? Skal vi lige se det derude? Oh, det var lidt for hurtigt, var det ikke? Nå, ja, det er surt tjente penge, ikke? For at se, det er så min penge, det, der skriver, der. Det er meget godt, ikke? Henrik, tusind tak. Vores tid er gået, er men jeg rigtigt? Punker dig så meget. Tusind tak. Så tak. Held og lykke. Hvad fanden skal du til Las Vegas for? Jamen, jeg ja, spurgte ikke mange noget, ikke? Tak. Selv tak. På gensyn. Ja, jamen, selv tak.